gang breakdance. Og så prøv at tænde ham bare lige ned. Ja. Ej, wow. Okay, det skal lige først på. Hvorfor er får så langsom? Det ved jeg ikke. Er det fordi, de er forsinket, eller hvad? Nej. Nej. De var lam som små. Badum. Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til denne video. I dag har jeg en gæst med på kanalen. Yes. Brian Mingel. Er det ikke sådan, man siger det? Jo, men folk kalder mig for Brise. Ja, Brise er han også bedre kendt som. Han har en YouTube-kanal, og det er faktisk en ære at have dig med her på kanalen. Jamen, jeg synes, det er en fornøjelse at være med. Ja, jeg synes virkelig, det er sejt. Jeg er spændt, vil jeg sige. Jeg er meget spændt. Ja, fordi i dag så skal vi nemlig lave noget gymnastik. Ja. Så det har du ikke haft så meget med at gøre, har du vel? Meget, meget lidt. Jeg har gået meget fitness, og jeg har lavet små ting, men hvis jeg skal lave alt muligt, hvor jeg skal bruge min... Jeg er meget stiv i kroppen. Ja, men normalt spiller Brian jo nemlig fodbold. Ja, og fodbolddreng, hvis I spiller fodbold derude, så er I meget stiv i kroppen, det ved I alle sammen. Ja, præcis. Så det bliver meget spændende, om han overhovedet kan finde ud af noget. Men vi skal også lige huske at sige, på Brises kanal, der har vi lavet en fodboldvideo. Hvor jeg prøver at lave noget fodbold, og det gik jo strålende. Det gik helt perfekt. Helt perfekt. Det skal I så over se. Ja. Helt perfekt. Men husk lige at se videoen her færdig. I kan se den bagefter. Ja, præcis. Og der er link ned i beskrivelsesboksen til Brises kanal. Gå ind og abonner til ham også. Og se den video, vi også har filmet på hans kanal. Men lad os komme ind i den her video. Nu skal Brian, han skal prøve at lære en lille serie, som det hedder på gymnastiksprog. Og det er altså ikke sådan en serie med flere videoer ud i træk, men det er sådan en gymnastikserie, hvor man laver sådan nogle sådan lidt gymnastiktricks. Det kan jeg lige se. Sådan, der er noget, der hedder et fejlsving, det skulle du også lave. Så går man sådan op på tæerne her, og så går man ned. Skal jeg gøre det samme? Nej, vi venter lige lidt. Okay. Sådan det er for eksempel noget, man kan lave, ikke? Men nu skal du simpelthen lære en lille koreografi. Så det vil sige, at jeg skal lave den der? Du skal lave det med noget andet, så laver du sådan lidt forskelligt. Og så sætter du noget musik på det sidste, og så kommer det til at gå strålende. Det tror du? Ja, og så næste år, så bliver du spurgt, om du vil være med i Vild med Dans og alt muligt. Okay, det kunne faktisk være meget sjovt. Ja, vi starter op på tæerne her. Vi tager det lidt langsomt først. Så er du op på tæerne? Ja, så højt det nu kan. Yes, og så går vi ned, og så to gange rundt. En og to. Og det kan man ligesom bare lige gøre to gange. Og så klar. Og så, ja. Okay, så jeg skal bare køre den bagud. Sådan der. Ja, præcis sådan. En gang til den side, er du med? Ja. Og der, og så går man det to gange herover. Og så gør man den anden vej der, og to gange herovre, okay? Okay, den er med. Og så går du ned her, fejrer igen, gør du. Og så må der ske vej ned. Så du går ned sådan her, kører lige op her, og så kører op tilbage igen. Så der, og så skifter du lige der, og der. Og så skifter du igen, og så kører man ned den anden vej. Fejrer lige op der, og så kører op igen. Og der. Okay, så går vi ned her. Sådan der. Bare sådan så langt, men nu. Og så gør man sådan her. Og så gør man sådan her. Og ned igen. Og så hopper man. Der. Ja, præcis. Og så ned den anden vej. Der. Og op igen. Ja, altså vi freestyler lidt. Jamen, det ser godt. Yes. Og så bagefter det, så kan man lige lave sådan der. Der er lige plads til, at man lige kan hoppe op og lave en splitspring eller et eller andet, hvad du lige har lyst til. Eller bare lave, du kan også. Ja. Wow. Okay, det skal lige først på. Jeg skal måske være lidt mere varm i benene, og du gav lidt høje strækker i lårbasserne. Ja, men det var meget godt, var det ikke? 5, 6, 7, og ned, op, og to gange rundt. Og ned, op, og to gange, og så er det 8 tallerne. Der, og to gange rundt, og der, og to gange. Så er det den der nede af fejgulvet sidelæn. Ned, op, og skift. Og skift. Op. Og skift. Og så er det der. Så op. Og så hopper vi. Op. Op. Ja, og så er der freedance. A little running man. That's like me. Hey, vi skoene. Hey, skoene. Åh, breakdance. Jeg synes, det gik okay. Ja, det gik okay. Jeg ved ikke, om der var bedst dansen til sidst, eller alt det andet. Jeg synes, det er dansen til sidst, og det der break, der lige kom med. Det havde du ikke set komme, hva'? Nej, det havde jeg godt nok ikke. Det var sejt. Jeg har også øvet mig i mange år. Men nu vil vi gå videre til noget håndstand, og noget gå på hænder. Ja. Ja, ja. Du er god til at holde balancen i hvert fald. Men det bliver hårdt nu, mand. Det er flot, det er vildt flot. Så står du sådan her-agtigt. Du står sådan lidt forover, og så står du rigtig meget nede i armene, faktisk. Sådan. Der, nu, skal ja. Du, nu skal du ligesom tænke på, at du skal være sådan elegant i gymnastikken, så er det sådan helt elegant. Så går man lige op, står. Og så kan man bare elegant gå ned igen. Og så
Jeg ved ikke, hvor elegant det kommer til at se ud. Men hvis du prøver bare lige at komme op. Ja, og samle dine ben. Ja, kan I lige se, Freja? Ej, det er flot det der. Det er jo næsten lige til gymnastik. Okay. Er du klar? Ja. Ej, det var flot. 4 sekunder. Ja, præcis. Det var vildt godt. Det var det ikke okay? Ja, det var vildt godt. Jeg synes, det er hårdt, mand. Okay, nu skal du prøve at gå på hænder. Ja. Har du prøvet det før? En lille smule. Okay. Så ja, jeg tror godt, jeg kan gå et par skridt. Ja, og du må gerne bukke benene og sådan noget. Nu gælder det bare om at gå, okay? Okay. Ja. Lidt endnu. Kom meget lidt endnu. Kom så, Brian! Kom nu, Brian! Ja, tak! Nej, jeg er jo. Jo, er du ikke? Nej. Nu går du tilbage igen. Jeg kan godt lide dig. Du nåede den lige, og så går du bare så. Nej, jeg kan godt lide, det var lige lugt til osten. Ikke lige på målstregen, lige blive stående og så over. Så vil jeg have den anden vej. Og vi skal lige prøve en gang til. Det er ikke meningen. Ej, var det flot? Ja, tak! Okay, vi ses i København! Vi ses i København! Det var godt det der. Wow, der blev jeg overrasket. Det var vildt flot. Okay, er du klar til, hvem der kan gå længst? Så skal du lige... Ja, må man skubbe til hinanden? Ja, det må man godt. Må jeg godt lige gå op og så lige... Du må godt lige skubbe. Okay. Okay? Giv mig lige 10 sekunder. Ja. Er vi klar? Bare skru. 3, 2, 1, nu. Okay, vi skal lige prøve en gang til. Hvad går så hurtigt? Okay, jeg venter på dig, Nej, du skal ikke. Så hvor er du hen? Kom så. Jeg synes, jeg var med de første meter, der følte jeg, at jeg var med, men ja. Så var det som om, du satte tempoet lidt op. Og så prøvede jeg at sætte tempoet op, men så røg jeg egentlig bare ned i det. Ja, men nu skal vi prøve noget mere smidighed. Okay. Vi kan prøve først split. Det er, hvor man ligesom går ned her, og så skal man ligesom prøve at hoppe lidt ned, eller du kan bare med prøve, og så kan man også skrive lidt på siderne, eller du kan lægge sig ned her. Den øvelse, den kommer til at tage meget, meget få sekunder, fordi jeg kommer ikke så langt ned, så jeg er færdig. Ja. Nej, okay. Nu begynder det at spænde. Altså her, så er det som om, så blokerer det, så kan jeg ikke. Ja, præcis. Så er det der, hvor jeg sådan går længere ned. Det er ikke engang, fordi jeg ikke vil prøve mere. Jeg kan virkelig ikke. Altså, så vender jeg på. Og I må aldrig skubbe mig nu. Nu skal du prøve at gå ned i spagat. Det er, hvor du går ned den her vej. Sådan der. Jeg synes, det er meget nemt ud, ikke? Ja. Men det er ikke sådan her. Det er sådan her, vi gør i fodbold. Så strækker vi ud sådan her, ikke? Ja, så strækker vi ud. Lige hen og rør her, og så lænder vi os forover, ikke? Og så fortæller man bare lige ned. Ej, det er fair nok. Jeg kan ikke sige, jeg vil gerne prøve, men jeg kan sige. Det spænder altså, vildt meget, det er lovet, ikke? Jo, men det er bare den der vej. Okay, skal vi prøve nogle værmøller? Ja. Det handler om at strække vristerne og armene og holde sig oprejst og sådan nogle ting til det. Og så skal man også søge langt fremad. Så man kan lige gå nogle skridt. Så skal man søge langt fremad. Spænd. Sunshine, man. Yes. Er du klar? En værmølle. Det er måske yes. Første gang i historien, de får lov at se sådan her. Og måske sidste gang. Ej, det var flot. Det var vildt flot, den der. Hvad gør man så? Det var sådan et, han kan lave efter, han lige har scoret et mål der i fodbold. Gør du nogensinde det? Jeg har scoret mange mål. Ja, scoret mål, ja. Laver du noget bagefter? Nej, ikke rigtigt. Det kunne ikke, du godt. Det kunne du godt. Lave en flikflak eller sådan noget. Det er meget bare, du... Det er bare... Jubelscene, det ved jeg ikke. Eller så er det sådan en FIFA en, hvor man falder ned og sådan noget. Nu skal du lige lave en bro. Jeg har hørt det før, men jeg ved ikke faktisk ikke, hvad det er. Nej, okay, jeg kan lige prøve at demonstrere, hvis vi lige kommer lidt længere ned her, fordi så skal man først... Altså normalt, så plejer jeg op og sådan her, ikke? Ikke også, men nu gør vi det lidt nemmere. Nu gør vi det lidt nemmere for dig. Så du tager armen her, ben her, og så går du bare lige op her. Og så står det i broen. Så det ligner en bro. Så kig en bro? Ja, man skal gerne kigge ned i jorden. Det er noget. Og så skal jeg løfte mig selv op. Kan du løfte op i ryggen? Vil det være nemmere, hvis jeg gør det her ondt? Prøv at slippe. Sindssygt hårdt, men det spinder mig helt kroppen. Nej, det er flot, det er flot. Det spænder i ryggen, mand. Ja, jeg kunne godt se det på dig. Det er ikke den mest behagelige stilling, det der. Vi har et springbræt derhen, og jeg er så dårlig til springbræt, men det skal nok gå, okay?
Så viser du det først? Jeg viser det først, og det kan godt være, at jeg ikke lander på benene. Det er heller ikke meningen, at du skal lande på benene. Det forventer jeg virkelig ikke. For jeg kan ikke engang springe på et springbræt heller selv. Så skal bare rundt? Det bare handler bare om at gå rundt, og hvis det bliver en koldbøt, så bliver det en koldbøt. Nu vil jeg lige prøve at demonstrere, hvordan man lige laver en lille bit salto. Men jeg ved ikke helt, om jeg kan finde ud af det, fordi det er som sagt et springbræt. Jeg plejer at bruge sådan en trompet og sådan noget der, så det er lidt avanceret det her. Men lad os prøve. Jeg bruger også en trompet. Ja, det plejer du også, så du er heller ikke så god. Nej, det bliver også lidt svært, men jeg har ikke vant til at springe. Nej, så vi er begge to på hovedbanen, men du starter bare. Yes, det er godt. Så nu skal jeg lige løbe forbi kameraet. Lige okay. Du bliver med sådan lige... Ja, lige lidt nervøs. Nu kan det kan altså gå helt galt. Ja, jeg skal nok være der. Okay, det er meget fint. Det er som om du lander her, min ben lander op på den. Så sidst så ender jeg over i banden. Nå, men så har jeg jo så 9, eller hvad? Ja, jeg har 9 hulahoppe. Ring, hulahop, ring. Og så skal vi se, hvem der kan holde det op i længst tid, okay? Hvis en af dine ryger ned. Så har jeg også tabt. Så har jeg tabt. Okay, så vinder jeg. Okay, nu. Jeg kan jo ikke holde den, jo. Så fint op, mand. Men det var i hvert fald alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Husk at tjekke Brises kanal ud også. Og endnu en gang tak, fordi du gad være med. Jamen, i det har været en fornøjelse, selvom jeg kan godt mærke, at jeg har brugt nogle muskler, jeg ikke er vant til at bruge. Så min lår de spænder lidt, og min ryg de spænder lidt. Så jeg er glad for, at vi skulle lave meget mere. Ja, så ville det blive lidt hårdt i hvert fald. Men husk at tjekke Brises kanal ud, og så ses vi egentlig bare i min næste video. Ha' det godt derude. Hej. Arigato.